Hej og velkommen til Dansk Mod Spotlight, eller mod-fremvisning, eller hvad I nu vil kalde det. Et fantastisk, basisk mod, som de fleste har, som de fleste gør gavn af. Som jeg også gør meget gavn af, som jeg godt kan lide. Og som jeg nok også har med i mine andre mod Spotlights videoer, for dem tror jeg kommer til at lave nogle flere af fremover. Det er selvfølgelig det basiske mod, Too Many Items. Jeg laver lige verden her, der hedder 172 TMI, som står for Too Many Items. Men ja, jeg kommer selvfølgelig også til at lægge en video ud med, hvordan I installerer moddet, fordi der er mange, der har svært ved at modde til den nye, siden den nye launcher kom til 1.6. Men det skal jeg nok vise jer. Og det her, det er, jeg ved ikke om det er en auto-installer, ved man bare dobbeltklikker, og så får man den installeret. Men jeg ved i hvert fald, at der er installationsmåder på den måde, som jeg gør på, bare ved at installere dem, ligesom jeg måtte før, bare med en lille bitte få andre ting. Men lad os skabe en verden i survival. Og nu opbygger den terrænet, og så kan jeg lige vise jer lige her om lidt, hvad det er, der er så smart ved den her mod. Nu har den så genereret en tilfældig verden her. I kan se, at jeg er i survival. Ja. Det der er smart ved Too Many Items, det er, hvis du klikker på E, så ude i siden, så har du alle ting herude, du kan tage. Du kan tage alting, uanset om du er survival eller kreativ. Og så kunne du bare for eksempel også tage ild, som jo er utilgængeligt at få uden mod egentlig. En anden ting, jeg nok ikke har fortalt nogen, der nok ikke ved, det er at brunje, hvis jeg nu lige tager en crafting table, arbejdsbord. Sådan en, ja, man får en automatisk stack, men sådan en brunje, den er craftet ud af ild. Det er jo sådan set umuligt at få Minecraft lavet, men det er så muligt at få nu. Og dengang, hvor det var umuligt også at få endportal del. Se, jeg spiller i en 22. I endportal frame og sådan, så kunne man få det via det her. Det kan jeg altså også stadigvæk. I kan se lige her endportal. Og noget, som det også er muligt at få nærmest, det er drageæg. Se, jeg kan bare placere alle dem af dem, jeg vil. Jeg kan bare tage nogle nye nogen. Og sådan. Men jeg kan også godt tænke mig at vise noget. Ja, selvfølgelig, så det mod her, det måtte jeg jo bruge fremover i mine andre mod spotlights, hvilket jeg nok tror, jeg har sagt, men du kan også, hvis du vil skjule, du har det her mod her på, klikker du på O, og whoopty, så er alt sammen væk. Hvis du klikker på O igen, kommer det frem igen. Hvis du nu har lavet en masse seje ting her, du synes er rigtig sejt, så klikker du bare på save, for eksempel save 1, sådan, og så, close lidt. På den skraldespand heroppe, der er alt, hvad du klikker på, det bliver så lige deleted. Det er sådan set temmelig smart. Godt. Jeg tror også lige, at jeg laver en save 2 her, så til at slette det hele. Godt. Så kan vi se, når jeg klikker på load 1, så loader den. Når jeg klikker på load 2, så sletter den altså. Okay. En anden ting, det er heroppe, så kan du let lave sværhedsgraden om. Lad den om til let. Og jeg sletter lige de items her hurtigt, fordi jeg er altid ikke brug for alt muligt mærkeligt noget. Hvis du klikker på den her, så kan du tænde for regn eller sne. Sne det er selvfølgelig kun i snow biomes og oppe i himlen, men ja, og herover der kan du simpelthen gå i forskellige spiltilstande. Hvis du nu for eksempel ikke har sat dig til snyd, så kan du bare snyde på den her måde her. Det er temmelig smart. Og som jeg sagde her før, så i siden, så kan du vælge alting. Der synes jeg hører en zombie her et eller andet sted. Wow. Zombie, dø. Så er det mig, der styrer. Okay, og fyrværkeri, det kan man kun få ved at crafte. Det ved alle. Her på hjørnet, der er nok lagt mærke til, hvis jeg kigger efter. Sådan en lille fyrværkerien her. Den, så vælger jeg så at kalde den for Y, for eksempel. Bare vælge nogle farver. Sådan her. Så bare vælge nogle ting. Og sådan. Og jeg vælger creeper. Og så vælger jeg at lave den. Så kan I så se, at jeg så kan vælge affyre den nu. Måske skulle jeg lige gøre det her til nat, som I kan se, det kan man også gøre her.
Jeg tænker bare med fyrkeri. Se. Det var det, der faktisk kom sidste år på den her tid her. Men ja, jeg går lige til dag igen og survival. Gå væk fra delete mode. Og det her, det er simpelthen, at man kan lave elixier. Jeg kan ikke huske, måske kan man vist nok lave en, der er uendelig. For eksempel af usynlighedspotion. Bare lave en, der er uendelig. Der... Måske kan man ikke, måske kan man. Kan jeg ikke huske, at man faktisk kan lave en med 10. Nej, undskyld, om 10 minutter, det er det højeste, men jeg ved, at var, da jeg havde en server, så kunne jeg lave uendelig. Prøv lige at se her. Nej, det kan jeg godt nok ikke. Nå. Men så kan man man kan simpelthen også lave stjernemarkeret. Der er nogle forskellige nogle her. For eksempel bare kalde det her for numsefisk. Den har X i alting. Det er inde i, i den her tryllebog heroppe. Kan man lave alting ud af alting. Man kan også vælge, ligesom jeg har valgt her, en fisk. Og give den alt muligt mærkeligt noget. Desværre så kan jeg ikke lige huske, hvordan det nu er lige man modificerer, men I må gerne sige, hvis I kan huske det, for jeg kan ikke huske lige heroppe, hvordan man indstiller, så det er en anden ting, end bare de tools, der er i forvejen. Så for eksempel den her fisk. Nu tror jeg faktisk, jeg ved det. Ja, du gør bare sådan her. Kan jeg genopstå. Du tager bare den blok, du nu havde i hånden. Nu tager jeg bare den her jernvalm, sådan her. Går herind på. Så klikker jeg bare herop. Så kan jeg give den uendelig. Jeg kan bare give den i alt muligt. Vi ses, at det højeste er altid 127, så åbenbart. Jeg skal sådan så bare give den 3 tal. Men som I kan se, så er så er der lige 2 sider her. Jeg vil bare gerne lige demonstrere. Jeg kunne godt have pauset her, men det vil jo ikke være sjovt. Okay, bare for make. Og så har jeg så fået mig sådan et jernmalm her, som har silkeberøring. Og den har simpelthen bare alting. Alt muligt dejligt. Vi skal nok også give den ekstra blok eller sådan noget. Ja, som den gjorde her. Giver den sindssygt mange seeds hver eneste gang. Jeg vil lige prøve at se, om den også gør... Ej, det gælder ikke ved roser, desværre. Men vi kan se så... En Dragon X. Så har den alt muligt. Næste gang i Mod Spotlights vil jeg også vise nogle mods. Ja, et mod. Men jeg regner med også at have Human Items på det tidspunkt, fordi Human Items bare er et godt mod til hurtigt lige at anskaffe sig tingene. Selvom jeg så i Survival, så kan jeg anskaffe mig tingene til moddet. Så for det meste bliver sådan mods, hvor undskyld, det er lidt mærkeligt. Mods, hvor det er, at hvor der bliver addet nye ting, og det kan også være mods, som for eksempel Single Player Commands, som er rigtig godt, som Minecraft de fik lagt ind i her i, der kunne være godt. Og Mo Creatures, ja, det kender jeg i hvert fald. Kommer måske også til at lave nogle Technic Let's Plays. I kan se, den er pænt overpowered. Et slag, så dør de bare. Så sådan var det nok også for kørende, men gik jeg bare ikke hen til. Men ja, det var vist nok alt her fra Æble og Videostønding. Husk at subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det, eller hvis I vil gøre det selvfølgelig. Og giv den her et like. Og så bare skriv ned i kommentarerne, hvis der er noget, jeg skal gøre bedre, eller noget, jeg gerne vil. Et mod, I gerne vil have mig til at fremvise. Og bare skriv ned i kommentarerne, hvis I gerne vil have mig til at vise mig, at man downloader den her. For så skal jeg nok lægge en ind, hvis jeg ikke allerede har gjort det. Ses igen næste gang. Hej.